Ja, der var jo et kommunalbestyrelsesmøde mandag aften, den 21. Og jeg vil sige, det vigtigste punkt var nok aftalen omkring Frederiksberg Boligfond, som blev diskuteret, eller det gjorde den jo reelt ikke, fordi det blev bare fremlagt af borgmesteren. Og den har jo været omtalt i han havde sagt dagspressen, men i hvert fald i ugepressen og lokalpressen og på Facebook og sådan nogle steder. Det er jo en aftale, der går ud på, at kommunen og Frederiksberg Boligfond bliver enige om, at fremadrettet så er kommunens ret til at købe byggeriet, hvis det kommer til salg, det bliver nu ikke længere til den måske den pris, det koster oprindeligt i 1930, men til markedspris. Og som modydelse, så tinglyser kommunen, at man skal have 25% ret, altså 25% hver fjerde lejlighed, der bliver ledet, skal kommunen kunne anvise til. Så det er det, man kalder en anvisningsret på 25% fra nu af, og det bliver tinglyst sådan, at det er fra nu af, og så rigtig mange år frem, eller for altid. Og fidusen er lidt, at kommunen argumenterer med, at sådan en anvisningsret faktisk er nogen penge værd. Fordi alternativt så skulle Frederiksberg Kommune jo købe eller bygge nogle lejligheder, så man havde en samme antal lejligheder til at anvise folk, som har ret til at få anvist en bolig. Så det er jo den ene ting, der var. Men det, på selve mødet kom der faktisk noget nyt frem, som ikke har været omtalt. Og det er, at nu blander bankerne sig lidt i diskussionen. Så Frederiksberg Boligfonds bankforbindelse har rejst to spørgsmål, som skal belyses, og det ene det er, hvad sker der i tilfælde af tvangsauktion? Har kommunen så også en forkøbsret? Det vil bankerne have, at kommunen frasiger sig. Og den anden er, at hvis den går på tvangsauktion eller lignende, så vil bankerne have mulighed for at kunne aflyse den anvisningsret, som man ellers vil blive lægger i aftalen. De to ting skal nu diskuteres. De bliver sendt tilbage til magistraten, økonomiudvalg, og de skal prøve så at finde ud af, om de kan få en aftale med Frederiksberg Boligfond og i virkeligheden også med bankerne om det. Så det var den største sag, men det var ikke en sag, der blev diskuteret, så det var bare sådan en sag, der ellers kunne jeg igennem, men det er klart den største sag for rigtig mange beboere her på Frederiksberg, ikke? Ellers var den største begivenhed, vil jeg sige, var måske i virkeligheden ikke under selve kommunalbestyrelsesmødet, men var under spørgetiden. Fordi der havde en kendt Frederiksbergborger, Bitten Vivi Jensen, stillet et spørgsmål, eller tre spørgsmål i virkeligheden. Og i forbindelse med besvarelsen af det, så var Bitten Vivi Jensen utilfreds med svarene, der kom fra udvalgsformanden. Det var Enhedslistens Daniel Pandu, sådan hun blandede sig. Selvom reglerne jo i forspørgetid siger, at det skal man ikke. Så der er sket faktisk det samme, som der er sket flere gange under, da Simon Andersen var borgmester, nemlig at Michael Windfeldt, han afbrød mødet, eller spørgetid. Og det betød jo så, at der var to andre borgere, som havde stillet spørgsmål til spørgetiden, som ikke fik svar på, ikke fik behandlet deres spørgsmål. Et eller andet sted, så ser det ud som om, at problemerne omkring spørgetiden, de fortsætter. Altså den måde, som for eksempel Bitten Vivi Jensen bruger spørgetiden på, strider imod reglerne. Og på den måde kan man altså nok risikere, at spørgetiden får, altså jeg ved ikke, om de direkte vil afskaffe spørgetiden, men det begynder nok at blive et problem med, hvordan den afholdes på nuværende tidspunkt. Under selve mødet var der så et ideologisk punkt, og det er ellers sjældent jo. Og det var sådan et lidt teknisk punkt, der hed, hvor mange første klasse, eller 0. klasser faktisk, der skal oprettes. Altså mange børnehaveklasser, som det hed i hvert fald i gamle dage, skal der oprettes på de forskellige kommuner. Og det, som var den principielle diskussion, det var i hvilket omfang, at forældre og børn skal have mulighed for at komme til en anden skole end den skole, der er i deres skoledistrikt.
Det er der en fast regel om, at søskendebørn, hvor søskende går på en anden skole, der kan man. Men spørgsmålet er, i hvilket omfang tillærer man andre, som er forskellige årsager, ønsker det. Og der er der ligesom to yderpunkter. Ikke? Det ene er Enhedslisten, som siger, at der skal være meget få muligheder for det her, fordi at man skal ligesom bruge distriktsskolen til at være et sted, hvor folk af forskellige typer, indkomstgrupper, etnicitet og lignende mødes. Mens derimod over i den anden grøft, at Venstre mener, at forældre skal have lov til at vælge den skole, de helst vil gå på. Og man kan sige, at den bagvedliggende problem her er jo, at der er mange, nogen vil måske kalde dem velhavende forældre, der søger nogle bestemte skoler, som har et bedre ry. Måske fordi der er færre procentdelt færre børn med anden etnisk baggrund eller lignende, så man bortvælger sin distriktsskole og flytter til den anden. Og der bliver altså den der forskel. Så flertallet er så som et kompromis, men som tillader lidt inden for nogle rammer om, hvor mange der må være i en klasse. Og det var så et flertal, der bestod af de radikale og Socialdemokratiet og Konservative. Mens der må SF støtte Enhedslisten i modellen, der var mindst, der er mindst mulighed for at flytte rundt, og så at Venstre flyttede der, hvor det var mest frit. Det mest morsomme i den sag, eller interessante i den sag, var i virkeligheden, at de konservative ligesom talte med tre tunger. Fordi først tog Fassel Rehmann ordet og støttede det der med, at man skulle have en socialt, økonomisk, bredt sammensat folkeskole og lignende. Så gik Laura Lindahl på banen, som jo i dag også er konservativ, og sagde, at det var vigtigt, at man gav mulighed for, at folk kunne flytte rundt, fordi så kunne man via konkurrencen se, at offentlige skoler var gode, og offentlige skoler var dårlige. Og så gik, til sidst Helle Schelle i luften, med et synspunkt, der hed, at det var vigtigt, at familierne og børnene, men lagde meget vægt på familierne og mindre vægt på konkurrencen, som Laura Lindahl havde sagt, og som Fassel Rehmann heller ikke havde nævnt. Men det der med, at familien, ligesom, hvordan de kunne få deres hverdag til at fungere, og hvem kendte de, og sådan noget lignende, at det kunne give mulighed for, at man i et vist omfang havde mulighed for at skifte. Så der blev sådan en ideologisk diskussion, som var faktisk lidt interessant. Og tonen i den var ført meget rimelig, vil jeg sige. Janne Jørgensen har jo en tendens til at gå op i højre navler en gang imellem, og den her gang kaldte han Enhedslisten og SF for socialister og sådan noget lignende. Når han går højt op i navlen, så bliver de til kommunister, så man kan sige, det var sådan lidt mere afdæmpet tone her. Så kunne der have været kommet en spændende diskussion, og det havde jeg egentlig forventet omkring parkering, fordi Sylvestis projektet nede på Vordrupsvej betyder jo, at der er nogle parkeringspladser, som bliver sløjfet. Og så har et borgerligt flertal tidligere besluttet, at så skal man leje nogle parkeringspladser inde i Kodanhus, så kommunen skal betale de der 1.200 kroner i måneden for at stille parkeringsplads inde i Kodanhus parkeringssystem gratis til rådighed for nogle af beboerne på Frederiksberg. Det er selvfølgelig tænkt som, at det skal være beboerne på Vordrupsvej, men det kan jo det kan ikke styres, og det kan være hvem som helst. Ikke? Så den diskussion var der uenighed om, og der var ligesom lagt op til, at det kunne der altså komme en debat om, men den blev sendt tilbage. Det punkt omkring konsekvenserne af Sylvestiens, at man nu skulle ud og lege, det punkt blev sendt tilbage til udvalget. Janne Jørgensen påpeger, at det var altså ikke fordi, man ikke ville leje det, men det var udelukket, fordi man diskuterer prisen, om man kunne få det ned under de der 1.200 kroner i måneden. Jeg har det bare sådan, at hvis der er 30.000 biler på Frederiksberg, og vi ender med, at kommunen skal betale for, at de alle sammen holder i parkeringskældre, så bliver det altså ret dyrt for kommunen. Ikke? Så det er sådan lidt... Det er i hvert fald en skråplan, hvis man forestiller sig, at det var flere tusinde bilister, der skulle reddes ved, at man købte plads i private parkeringskælder. Og det tror jeg, altså, ja, så kan man sige, Simon Arkesen fik lov til at træde ud af kommunalbestyrelsen, og borgmesteren holdt en pæn tale for ham i den anledning.
En anden ting, der bliver debatteret i øjeblikket, er jo, hvad kan vi gøre for i anledning af krigen i Ukraine. Altså, vi havde jo et forslag på kommunalbestyrelsesmødet, som ikke blev behandlet, men sendt til udvalgsbehandling, om at statuen af kejserin Dagmar, som jo virkelig med Sarina og hed noget helt andet end Dagmar, at den skulle sendes tilbage til Rusland. Fordi det er en diplomatisk gave, selvom den er faktisk finansieret af virksomheder. Ikke? Så må man sige, at ud over det er jo hele debatten omkring, hvad gør vi med de ukrainske flygtninge, når de kommer. Og en af de ting, som kommunen har mulighed for, er jo, at man i kommunen har faktisk flyttet beboerne fra det, der hedder Kong Frederik 9's hjem, altså et plejecenter, har man flyttet over til det nye plejecenter, som hedder Lindehaven, som ligger om bag Nordens Plads og er nybygget. Og så den står tom, mens kommunen, altså selve det gamle plejecenter, står tom. Det ligger helt op af grænsen til Valby, hvis den om bag Søndermarken, som det hedder. Og der er en, så vidt jeg husker, 68 værelser. Så der kan altså folk flytte ind uden problemer, fordi kommunen er stadigvæk lidt usikker på, hvad man egentlig skal bruge den ejendom til. Men den har, jeg vil sige, det, hvis man sådan, hvad er konsekvensen af det? Jamen konsekvensen er, at man muligvis vil gå ud fra, at kommunen måske får noget betaling af staten for alle de udgifter, man har i forbindelse med det her. Men det betyder altså, at man har et tomt hus, som man får fyldt op med flygtningen. Så kommer der også nogle udgifter selvfølgelig til skolegang og lignende. Ikke? Men i første omgang det vigtigste er jo det der med, at man har stadig kan være. Og der er det vi altså rimelig heldige, at vi har et tomt plejecenter. Det skal sælges på et tidspunkt, eller også ombygges til ungdomsboliger, hvad ved jeg, andre typer, og muligvis også senere som en buffer, fordi vi om 2 år kommer til at mangle nogle plejehjemspladser, men forløbet, der er den der altså som til at bruge. Et andet stort debatpunkt i øjeblikket er jo den økonomiske situation for Frederiksberg Kommune. Og altså, den har også givet nogle lidt hårde toner, som man blandt andet kan se, at hvad hedder det, SF's repræsentant Lotte Kofod, hun har været ude og beklage sig over. SF er i den sammenhæng før, at også kom i klemme, fordi de var med i et budgetforlig, som de andre partier, som, og nu et andet flertal faktisk, godt vil lave om på. Men SF ligesom hænger fast i det gamle. Og et af problemerne i det gamle budgetforlig og det gamle budget for 2022 er, at der simpelthen er der er simpelthen et hul i kommunekassen. Det stammer helt tilbage fra, at man har givet skattelettelser i et omfang, hvor man ser 150 millioner om året, man har givet skattelettelser især til boligejerne, som går på, det gjorde man, fordi at der var 1 milliard i kassen, og der behøvede ikke at være mere end 300 millioner. Så de borgerlige fandt ud af, jamen altså i hvert fald er der 700 millioner, man kan give skatteledelser. Og hvis skatteledelsen er 150 millioner om året, så kan man jo så regne ud i 4-5 år, der kan man så give en skatteledelse, og så kunne man så efter de der 5 år se, hvordan er situationen. Og det, som man håbede på, oprindeligt, det var, at efter de der 5 år, så ville befolkningstallet på Frederiksberg være steget med 5-10.000 borgere. Fordi det var trenden. Der var rigtig mange, der gerne ville flytte ind på Frederiksberg. Folk flyttede ind og boede tættere og tættere, flere og flere i lejlighederne. Så det så ud som om, at det kunne være bæredygtigt. Det viste sig så desværre, når man gik de der 4-5 år frem, at det her startede i 14 faktisk allerede. Da man gik de der 4-5 år frem, viste det sig jo så, at de borgere kom ikke. Ikke fordi man holdt op med at bygge, fordi der kommer hele tiden sådan cirka 100, 200, 300 nye boliger på Frederiksberg om året. Men fordi at rigtig mange børnefamilier flyttede ud, og dem, der flyttede ind i stedet for dem, det var par uden børn. Så antallet af borgere faldt, selvom antallet af lejligheder blev ved med at stige lidt. Det betød så, at man ikke fik den indtægt fra staten, fordi staten giver simpelthen et bloktilskud per borger.
Man fik simpelthen ikke det tilskud fra staten, som man havde forventet. Så derfor står vi i den situation, at kassen er ved at være tom. Det er i hvert fald svært at opretholde det serviceniveau, vi har i øjeblikket. Og derfor så allerede den forrige borgmester, Simon Arkelsen, og det budget, fordi de lavede for 21 og 22, der havde man simpelthen ikke brugt op til serviceloftet. Og det betyder altså, at man lige så stille begyndte at reducere serviceniveauet. Og nu står den nye borgmester og nye flertal, det står så og kigger på det her og siger, de er egentlig gået til valg på to ting. For det første, at serviceniveauet må ikke falde, det skal faktisk stige. For det andet, skatten må ikke stige. Og oven i de her med et grundlæggende problem, så er der så kommet det forhold, at vi har mistet nogle penge i det, man hedder til, i de der ordninger, hvor man flytter penge fra rige kommuner til fattige kommuner, der har Frederiksberg Kommune mistet nogle penge i den omfordeling i forhold til tidligere. Vi har heller ikke fået finansieret fuldt ud de omkostninger, der har været i Frederiksberg Kommune med covid. Der er sådan helt generelt på landsplanen, at landkommunerne, de mindre kommuner i Jylland, de får en større refusion af staten, end de egentlig har brugt til covid, mens storbyskommunerne som Frederiksberg får mindre, fordi man laver nogle gennemsnitsbetragtninger. Ikke? Så situationen er blevet værre af, at det her kombination af, at kommunen er ved at løbe tør for penge, fordi at de faktisk tjener 150 millioner færre om året i skatteindtægter, og at man er blevet ramt af det her. Derfor har flertallet jo så besluttet at lave en dispositionsbegrænsning, som det hedder. Der har man faktisk prøvet en gang før. Altså det der med at sige til samtlige institutioner på Frederiksberg, kommunale institutioner og dem, som har aftalt med kommuner, I må ikke bruge de sidste 1,5% af jeres driftsudgifter i år. I må i hvert fald holde dem tilbage, indtil at vi kommer og siger, at nu må I godt bruge dem. Det betyder jo, at de ude omkring i institutionerne, på plejecentrene, i vuggestuerne, i børnehaverne, på skolerne, er nødt til ligesom at være tilbageholdende med at bruge driftsmidlerne. Og det vil klart kunne mærkes. Og det er et af problemerne selvfølgelig. Især hvis det bliver... Forløbet har man jo kun vedtaget, at det skal være midlertid. Man håber, at situationen ændrer sig sådan, at man måske til oktober kan sige, okay, I må godt bruge dem alligevel. Men allerede nu betyder planlægningen jo, at man for eksempel begynder at bruge færre vikarer. Man begynder måske at spare lidt på madindkøb til maden i daginstitutionerne. Man begynder måske at holde tilbage med køb af nye undervisningsmateriale og sådan nogle ting. På plejecentrene vil man også spare på vikarerne. Problemet er nogle steder ikke så stort, som det umiddelbart lyder, fordi man kan ikke få vikar. Altså, faktisk har de ansatte på plejecentrene, de ansatte på daginstitutionerne, har jo faktisk et kæmpe problem i øjeblikket ved, at man har rigtig svært ved at få vikar til, når folk er syge, eller de er på kurser, eller de går på barsel, eller et eller andet. Fordi folkene simpelthen ikke findes der. Så derfor bliver problemet måske ikke så stort, som det umiddelbart ser ud til at være. Men når jeg siger det der med, at det måske alligevel ikke bliver så stort, så er det jo ud fra, at det allerede i forvejen er et problem at opretholde det serviceniveau, der burde være på plejecentrene, i daginstitutionerne og lignende, når vi mangler ansatte, når det er svært at få vikar og lignende. Men det nye bystyre står altså over for et problem med, hvordan de vil lave et bæredygtigt økonomi fremadrettet. Og det kommer de til at tage stilling til i løbet af i år. Et problem i kommunal økonomi er faktisk, at man sjældent ved præcis, hvordan alle poster de udvikler sig. Og det, som man i en kommune opdager ret hurtigt, det er efter 3 måneder, 4 måneder, 5 måneder, så kan man se alle de poster, eller de konti, som er overtrukken. Men alle de konti og alle de poster, som ikke bliver brugt fuldt ud, dem opdager man så først hen i oktober-november. Så derfor kan det godt være, at man kan redde noget af økonomien på, at der er simpelthen nogle udgifter, som vi ikke har fået, fordi at måske på grund af covid, hvor der er blevet tomklasser på plejecentrene, eller nogle andre steder, hvor der opstår nogle
huller i økonomien, som faktisk tæller den modsatte vej, end det der med, at vi har for lidt at bruge penge til lige nu. Men den økonomiske situation betyder jo, at man er nødt til at gå alle poster igennem, ikke? Altså, man har allerede nu besluttet, at man ikke vil lave den ombygning af Frederiksberg Bakkes top, som i og for sig jo var vedtaget. Vi er løbet ind i, eller kommunen er løbet ind i det samme problem med parkeringskælderen. Parkeringskælderen under parkeringspladsen bag Rådhuset. Det var jo et forslag, som kom fra det tidligere budgetforlig, så det blev støttet af de konservative, Venstre og SF, i forhold til, at man nu at lave pladsen om, så den blev anderledes, måske med en torvehal eller et grønt område eller et eller andet, men det var jo et ret dyrt projekt. Og den nye bystyre, hvis man må bruge det udtryk, overvejede jo, om man kunne stoppe det. Problemet var bare, at man havde hastet det lidt igennem til sidst. Der kom nogle beslutninger i november og december, der ligesom i virkeligheden betød, at sagen ikke kunne skubbes. Og derfor stod man altså i den situation der i januar måned, i slutningen af januar måned, at man kunne se, at man havde jo altså allerede brugt rigtig mange penge på den her parkeringskælder. Og hvis man ligesom sløjfede den nu, så har man altså smidt 40 millioner ud af vinduet. Og den alternative model, man så prøvet og prøver på at komme igennem med nu, det er jo altså, at kommunen sikrer, at den bliver færdigbygget, og så prøver man at se, om man kan sælge den. Og det kunne man jo selvfølgelig også godt overveje i forhold til de andre kommunale parkeringskældere, der er i byen. Altså kommunen har en parkeringskælder over under Langelands Plads, og man har en under gymnasiet, og man har en nede ved Grundtvigsvej, en skole. Altså man kunne overveje jo i virkeligheden, og det ved jeg ikke, om de gør, men de har i hvert fald ikke kommet frem med det endnu, men man kunne overveje, om det at have en parkeringskælder i virkeligheden er en kommunal opgave, eller om man skulle forsøge at sælge dem alle sammen til privat udlejning. Det vil jo betyde, at for dem, så bilisterne, der skal bruge den, at det ikke længere vil koste 165 kroner om året at have en bil parkeret nede i kælderen, eventuelt en veteranbil, som man kører med en gang om året. Men det vil koste de der 1.000-1.200 kroner i måneden. Så det er jo en stor omkostning, som man sender over på bilisterne. Og det er jo selvfølgelig en diskussion af, hvordan skal man afveje det i kommunalbestyrelsen. Men i forhold til, hvor mange penge kommunen har, så er noget af det, som er problemet jo, at der mangler penge, og der mangler penge inden for den ramme, man må bruge penge. Så derfor ville det faktisk være en god idé for kommunen at få nogle flere penge i kommunekassen. Og det kunne man altså gøre, hvis man for eksempel kunne sælge sådan en parkeringskælder for 50 millioner kroner. Altså når man diskuterer på hvilken måde tonen, altså hvordan man diskuterer i kommunalbestyrelsen, så skal man jo huske, at det er jo folk, der repræsenterer forskellige politiske partier, og derfor næsten som udgangspunkt er uenige, som man for eksempel kunne se i den debat, som der var i kommunalbestyrelsen i mandags om 0. klasserne, som man jo kan gå ind og se på Facebook. Så folk er uenige. En anden ting, der er lidt vigtigt at forstå i forhold til for eksempel, der sker i Frederiksberg Kommune og debattonen der, så er debattonen jo i kommunalbestyrelsen jo præget af, at når sagerne kommer i kommunalbestyrelsen, så er de som regel afgjorte. Altså debatten, hvor man lytter til hinanden og snakker og overvejer forskellige muligheder, det foregår i udvalgene eller i økonomiudvalget, altså i magistraten. Og det foregår jo i det, man kunne kalde lukkede rum, som borgerne ikke har adgang til at høre, men man derfor ikke har en fornemmelse af, i hvilket omfang. Der sidder man jo ikke og råber og skrider af hinanden. Men når så en sag, hvor man ikke opnår enighed om i udvalgene og i magistraten, kommer i kommunalbestyrelsen-sagen, så skal man jo så der markere, hvad det egentlig er for nogle forskellige opfattelser, der er.
Og nogle sager, hvor man er uenig om, der fremlægger man det i virkeligheden ikke. Altså, der var for eksempel en sag her på et kommunalbestyrelsesmøde mandag, hvor sammensætningen af erhvervsrådet blev debatteret, og hvor Jan E. Jørgensen fra Venstre var imod, at to erhvervspladser blev delt imellem henholdsvis Frederiksberg Erhverv og Frederiksberg Center. Han mente, at det var Frederiksberg Erhverv. Christian Jensen, som er formand, der er jo venstremand, eller har i hvert fald tidligere været det. Det var Frederiksberg Erhverv, der skulle have to pladser, og så skulle Frederiksberg Center ikke have nogen. Eller også skulle der være tre. Det kom ikke til at fremgå, fordi den blev ikke fremlagt, den blev ikke debatteret. Og det betyder jo så, at det er forskellene, der skal trækkes op, når de kommer op i kommunalbestyrelsen. Men derudover kan man sige, at altså tonen der er jo præget af de folk, der er, og hvordan man snakker med hinanden. Altså min opfattelse har altid været, at selvom Jan E. Jørgensen og jeg for eksempel er uenige om rigtig mange ting, så når Jan E. Jørgensen mener noget andet end mig, så er det ikke, fordi manden er dum, så er det, fordi han har en anden opfattelse og en anden holdning. Men hvis man taler til folk som om, at de er dumme, når de mener noget andet end en selv, jamen så begynder tonen ligesom stille at køre op. Jeg synes også, der har været en tendens til, at de medlemmer af kommunalbestyrelsen, der også ser i Folketinget, faktisk tager tonen fra Folketinget, som kan være lidt hårdere, tager den med til i kommunalbestyrelsen. Så pludselig hører man altså en valgtaleagtig ting, ikke? Altså, og så er der nogle folk, som når de holder tale eller fremlægger en sag i kommunalbestyrelsen, lyder som om, de står på en demonstration på en ølkasse. Og den form er jo ikke, altså kan godt gå hen og blive hård, og den kan også godt gå hen og blive, altså sådan meget, meget firkantet. Altså min holdning har altid været, at selvom man bliver nedstemt, så skal de argumenter, man bruger, være så gode som muligt, fordi at man så måske til næste år får sagen behandlet på en anden måde, eller man, altså, når man i gamle dage tilbage, da jeg startede i 88, stod og sagde, at man skulle bruge genbrugspapir, så blev man hylet ud af det af de borgerlige. I dag er der jo ikke nogen, der kunne drømme om ikke at bruge genbrugspapir. Altså, det er bare sådan, der sker jo ting undervejs, og også vi påvirker hinanden, og det er jo hele formålet med debatten. Så der er nogen, som måske utilsigtet, det tror jeg faktisk, det er utilsigtet, kommer til at bidrage til, at tonen en gang imellem er lidt hård. Og der er også den modsatte, modtagerne, altså man skulle også huske, der er både en afsender og en modtager. Jeg kan i hvert fald huske, at der var nogle af de tidligere socialdemokratiske ledere, eller politiske ordfører i kommunalbestyrelsen, som de behøver bare at rejse sig op, så reagerer de konservative allerede. Altså så lukker de konservative ørerne, og den form, som den politiske ordfører for Socialdemokratiet brugte, det fik simpelthen de konservative til at stride helt vildt. Det som, når man går ind og ser for eksempel i Frederiksberg Liv og lignende, hvor Lotte Kofod har skrevet og klaget over det her, det har jo været den der specielle sag omkring økonomien, som hun har følt, og hvor hun sandsynligvis har følt sig rigtig meget klemme, fordi SF, godt nok med Balder Mørk Andersen og ikke med Lotte Kofod, gik med til det her budgetforlig, som der nu bliver kritiseret hårdt. Så derfor har hun følt sig ligesom, vil jeg tro, rigtig meget klemme. Dem, jeg har snakket med fra kommunalbestyrelsen, der ligesom har læst det og forholdt sig til, de siger, jamen de synes faktisk, det var lidt ærgerligt, at det var rigtigt at tage det op i kommunalbestyrelsen, men når man fremstiller det i læserbrev eller på den måde, det kommer ind i Frederiksberg Liv, så kommer det til at fremstå som et stort problem. Og de fleste i kommunalbestyrelsen opfatter det altså ikke som et stort problem. Der sker en gang imellem det, der er en eksplosion, men langt hen ad vejen, så har man faktisk en god tone i kommunalbestyrelsen.